Hvad foregår der? Jeg tog et eller andet mærkeligt headset på, og nu er jeg her. Hvem er I overhovedet? Hvorfor kan jeg ikke tage det af? Hvor er jeg? Okay, nu forstår jeg. Det her er en drøm, og jeg skal bare lege med, indtil jeg vågner. Ikke? Men jeg tror, jeg kender følelsen. Eller måske ikke den præcise følelse, men at føle sig som ingenting er ret normalt. Jeg mener, sådan har folk det en dag i den verden, jeg kommer fra. Vi har været fanget her i årevis. Gamle Kinger herovre har angiveligt været her længst. Det er derfor, han er helt bims. Du kendte ham ikke engang. Du ved slet ikke engang, hvordan folk de er, før de abstraherer. De er ikke rare at være i nærheden af. Som i overhovedet. Du... mand. Det her er altså virkelig pinligt. Nå, skal du skyde mig eller hvad? Og her har vi Cirkuspladsen. Drukken der selv en digital sø, eller til en karuseltur i det digitale karneval. Nat, dag, helt okay. En kosmisk buffet. Nej, vi bliver lige her, hvor jeg kan pege min 100 af alsene øjne på dig. Lad os skynde os ud fra, inden måden bliver frisky. Nej, ikke rigtigt. Jeg tror, at Kaufman er blevet sindssyg. Sidst jeg snakkede med ham, rablede han en masse om en eller anden udgang. Lidt ligesom dig, Pomni. Du er måske også ved at blive sindssyg. Det er bare en af Kanes små eventyr. Det er bare noget sjovt at lave, så vi ikke... du ved, bliver sindssyge. De ødelagde min komediemaske. Pomni! Der er brug for dig ved kassen. Stop med at skræmme kunderne. Jeg gør ikke det der igen. Du lytter sikkert engang alligevel. Jeg hørte et eller andet med, at han vil holde et indendørs eventyr. Og jeg vil ikke være en del af det. Vi ved det ikke med sikkerhed, før vi kommer tilbage til landsbyen. Hun er dog en kriger. Hun har lært mig alt, hvad jeg ved. Sæt jeg ikke for godt til rette, dreng. Det ser ud som om, de har sendt nogen efter os. I må være de modige ridder sendt her til, at Gud for at hjælpe os med vores seneste katastrofe. Og du ved, hvordan mænd er, som altså har fjollede prioriteter. Det er rigtigt, Kane. Jeg kan ikke vente til at se, hvad du har lavet klar til i dag. Et helt kongerige af slik! Hvilken form for ikke-gløgnkistisk masse våger at indtrænge gløgndronningens regel? Ikke slik? Hvordan skal jeg kunne spise noget, som ikke er slik?